Hallo alle sammen og velkommen til. I dag der spiller vi et helt andet spil, som vi måske laver en serie af. Men det hedder et eller andet med et flag man skal tage. Og så er det samtidig også mega nice PvP. Man starter her, og så kommer IP'en selvfølgelig i description. Men så kan man så vælge her, og det er derinde hvor Mikkel er lige nu, ved jeg i hvert fald. Så jeg trykker der, og så der kommer hele tiden nye maps, så der kommer hele tiden nye games, kan man godt kalde det. Men nu prøver jeg lige her. Way. Okay. Der fik vi så ikke nogen, tror jeg. Men som I kan se, jeg har 2 kills, eller 2 deaths og 1 assist. Så skal jeg lige prøve at se herovre. Der kom Mikkel. Men ja, altså man har forskellige kits. Nu skal mig og Mikkel lige nær komme her. Man har forskellige kits, som gør at man kan have jernsvær, som de der har. Og så kan man have bow. Og jeg tror jeg tager bow lige om lidt. Jeg kan lige prøve at skrive det her. Hvad fanden hedder det nu? Kit Knight. Er noget der hedder det? Jeg skriver lige til ham. Sådan der. Så kan jeg lige gå ind imens. Men anyways, det er en rimelig fed server, der spiller så mange på lige nu. Der har været fuld tab her sidste gang, men det var ikke særlig længe før vi kommer ind i lobbyen. Nå. Og så så kommer der et nyt game, og så kan vi vælge en ny kit. GG. Ah, fuck, ham her, han skal nakkes. Shizzle. Nå. Men jeg håber gerne I vil tjekke det ud. Og fordi mig og Mikkel kommer til at optage GG meget herfra. Og så håber vi, hvis I har set indtil nu, så håber vi at I vil like og skrive i kommentarfeltet om det er noget vi skal begynde på. Oh, that shot. kan vi lige prøve at se der. Sådan der. Står der egentlig herinde, hvilke kits der er? Nå, sort man. Okay. Så tager vi det næste gang. For det er nok det, jeg mener er bedst til. Kæft, der er mange egentlig. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan skrive det nu. Nå, kit. Swordsman. Sådan der. Nu er jeg det. Så er det bare i PvP fight. Men ja, hvis der er noget nyt derude, som ser den her video, så vil det være super duper, hvis I gider at subscribe. Og plus at når vi nu snakker om subscribers, så er mig og Mikkel jo rundt 1000 subs, og det er vi skide taknemmelige for. Og der kommer jo selvfølgelig en special, og det bliver en mega awesome special. Hov. Wahey. Okay, den her måde her, der får jeg rimelig mange kills. Kom til farmen.
Wow. Nå. Kan vi prøve cupboard? Nå. Så prøver vi bare den der. Men ja, altså der lige før der spillede mig Mikkel ind i et map, hvor at det var med huse og sådan noget her. Det her, det er bare flat map. Det er rimelig kedeligt. Men vi har kun lige, jeg har kun lige spillet herinde i et kvarter nu. Og jeg synes allerede, det er så sjovt, så jeg vil recorde en hel serie med det. Men ja. Vi skal nok finde ud af, hvad det hedder. Altså, det kommer selvfølgelig til at stå i titlen, så I kan se, hvad det her game hedder. Wow. Haha, okay. Nå, Mikkel spørger lige om det der. Det hedder Swordsman. Jeg ved ikke, hvorfor der er et S i. Nå. Og så er der mad her. Lige i inventory. Og by the way, jeg får snart en ny mikrofon igen. Så lige nu, der låner jeg Mikkels. Hvis I kan høre noget. Altså, det kan godt være, at I ikke hører nogen forskel, fordi at når det er, at jeg optager over, eller når jeg optager med min, så er den egentlig fin nok. Okay, der nu restarter serveren så godt nok, så. Nej. Nå. Ja. GG. Det her det er kits, man kan købe. Så det er med, jeg kan prøve at se der, 10 euro for 90 dage. Så det er for eksempel, det her det er dem, man kan vælge imellem. Og det her, de der tre der. Og ellers er det her noget, man kan købe. Jeg skal lige tage den der. Kan man ikke det? Jo. Så tag den der. Skriver det lige så. Swordsman. Sådan der. Men ja. Det her det spawnet, og så kan man så trykke på dem her. Og så ellers bare gå i krig. Og jeg gik ind i The Keep. Der er mange andre steder, man kan gå ind i også, men ja. Og så er jeg på, nu kan jeg prøve at se der. Jeg er på samme hold som Mikkel, jeg er på grønt hold. Og så skal jeg så dræbe de andre, hvis der lige er nogen i nærheden. Okay, der er fight. Så går jeg bare lige herned. Der er vist også katapulter, som man kan skade hinandens base med. Wow, shit. nu går jeg lige Danny. Nå, skal jeg lige prøve at se det derude. Men ja, det er sådan noget, hvor man kan. Ej, det er faktisk godt at have en bue her, I kan se. Wow. De har noget rimelig OP gear, dem der. Nå, men jeg ved ikke, hvor lang tid de her episoder kommer til at tage. Jeg gik i The Gatehouse. Det var, jeg skriver det lige. Gatehouse. Det var Mikkel, der lige skrev det i chatten. Men jeg så lige nogen, der gik herop. Så dem prøver vi nu lige at nakke. Oh shit. Wow. Hov. Sådan der. Så går jeg lige der. Nå. Jeg fik et kill og en assist. Og så kan man så se derovre i højre hjørne af
skærmen. Men ja, SpecPvP, den er ved at komme op igen, fordi at den har været nede med whitelist. Så ja, den er ved at komme op igen. Wow, shit. Uha, jeg skal nok lige være bedre til det her, tror jeg. Så prøver jeg der. Sådan der. Men ja, den er ved at komme op igen. Som er noget helt nyt. Eller helt nyt, der kommer nyt map i hvert fald. Og det betyder ikke, at man ikke har sin money og alt det der lort der. Uha, drama. Ui, that crit. Uha, der er Mikkel. GG. Men er det, hvor man kan kravle op? Lol. der fik jeg lidt kill. Killstil. Sådan der. Killstil igen, tror jeg. Ej. Kigger vi lige herinde. Nå, her. Nå, Mikkel kan ikke komme med. Så jeg prøver bare at gå herned. Men anyways, jeg tror snart jeg slutter den her af. Jeg tror jeg slutter den af efter den her runde her. Og så håber jeg I vil tjekke den ud. Og så kan vi måske på et tidspunkt mødes herinde. Og så... Så... har der er 24 minutter til, tror jeg. Wow, okay. Tryhard.dk. Åh, oh, that kills jeg lige fik der. GG. Nå, men det er en slags kit pvp, og alligevel ikke. Det er jo sådan, hvor man skal capture hinandens flag. Så det er en rimelig god blanding, mener jeg selv. Wow. Åh, oh, shit. Shit. Jeg vidste det bare. Nå. Jeg tror bare jeg slutter den af her. Så håber jeg I vil like og kommentere på om I synes vi skal beholde den her serie. Nu prøver vi at shoot for 50 likes den her gang. Så vi vil blive rigtig glade hvis I gider at støtte os i det. Og så kommer der en lige der. Og det er shit. Jeg skal bare dø for all damage. Hey. Nå, men i dag der var det mig der optog, fordi jeg Mikkel lige ikke kunne. Han skulle lige. Åh, det hjælper bare strafe. Nå, vi ses herfra, og så IP'en står selvfølgelig i description, og vi takker for 1000 subs og hele lortet, og så kommer der snart en special ud. Jeg tror, special kommer ud efter den her video her. Men i hvert fald tak, fordi I så med, og så husk at ødelægge den der nej, wow. Selvfølgelig. Nå, ja, husk at like og skrive en kommentar, som jeg sagde lige for et minut siden. men ja, så ses vi herfra. Der var Mikkel. Så ses vi herfra. Slutter af med mit blokhoved. Vi ses herfra. Hej hej.